Træningen til årets største show på Aarhus Universitet, kapsejladsen, er benhård. For vil man være bedst til at sejle over Universitetssøen, kommer af båden i en fart, bunde 33 centiliter øl, snor rundt om sig selv 10 gange, hoppe i båden og sejle over søen igen for at give plads til næste mand, ja, så kræver det mange timers udmagrende træning. Og nej, man har det faktisk ikke særlig godt efter ca. 45 sekunders bådøl-stafetsprint. Spørg bare idrætsstuderende Poul Henriksen. Meget forpustet. Det er fandme hårdt. De idrætsstuderende har konkurrencegenet i blodet. Men i år er de kommet for sent i gang med træningen, så nu skal der tages fat. Men det er en 2-3 gange om ugen, cirka. Og så er der jo hjemmetræning med at bunde nogle øl og dreje lidt rundt. Hvem tæller? 8, 9. De forsvarende mestre fra Umbilicus, blomsten af fremtidens lægestand, har til gengæld været i gang på søen længe. Flere timer om ugen siden begyndelsen af marts. For der er kun én ting, der tæller. Jamen, det er jo at vinde. Der er ikke andet, vi kan. Og spørgsmålet er så, hvordan man faktisk vinder den her vanvittige konkurrence. Ja, man skal i hvert fald have en god båd. Den er jo nem at komme op af, for eksempel. Det går meget hurtigt. Og den er også fin at sejle. Man kan se forover, i stedet for at skulle have nogen til at dirigere sig. Men det er kun første skridt på vej til sejren. Ja, yeah, man skulle drikke øl rigtig hurtigt, og så kunne dreje rundt om en flaske og hoppe direkte ud, uden at blive rundtosset. Ja, i virkeligheden kan nøglen til succes måske koges ned til den aparte dans om flasken. Jeg tror faktisk, det mest er, at man drejer rundt. Det er der, hemmeligheden ligger, for det er der, man bliver skudt ud af kurs, hvis man ikke har styr på det. Det der med at komme over søen og sådan noget, det kan man hurtigt lære. Men komme op i båden, drikke øl og sådan noget 10 gange rundt og komme ned i båden igen, det er der, det ligger. Og så er der lige spørgsmålet om, hvordan man egentlig hurtigst bunder en øl. Jamen altså, mange de tænker jo det der med, der er noget med, at der er nogen, der kan åbne svældet og sådan noget. Det bruger vi ikke så meget. Vi bruger mere sådan det med, at først så skal man have det mentale overskud til at bunde en øl. Og det betyder altså, at man skal ikke være bange for øllen. Øllen den er mere bange for dig. Og så har man øllen, og så skal man nærmest hurtigt kaste den ned i munden. Nu afslører for meget, hvis de andre ser det her før kapsejladsen. Så vi stopper afsløringerne her. De deltagende holds introer er næsten år for år blevet mere ekstravagante. Så hvad kan vi forvente os i år? Det bliver godt. Det bliver rigtig godt, men jeg kan ikke sige. Det er jo top hemmeligt. Træning, det kan man ligesom se, men introen, det bliver først afsløret på selve dagen. Der er evig vandære, hvis man afslører noget der. Hold fra idræt vil gerne løfte en smule mere af sløret. Jamen, vi laver en kæmpe intro i år med rigtig mange mennesker. Omkring 50-60 stykker, tror vi, vi når op på. Så der sker noget rundt omkring i parken, og det bliver rigtig vildt i år. Men om det bliver med lyserøde elefanter, frømænd i søen, eller måske mandlige strippere, ja, det må vi vente til den 29. april med at finde ud af. Universitetssøens faste beboere, ja, de er allerede gået i flyverskud i søens fjerneste ende.